Når jeg streamer om dagen, spiller jeg gerne med mine fans. Fortnite, det er bare mit game. Join mig, hvis I føler det same. Det er mega sjovt at lave flæk, bare man gør det med respekt. Man behøver ikke hovere, hvis nogen er dårligere end man er. Eller pro, der ikke noget, nej. Man skal ikke donere for at spille med mig. Jeg er glad med dine kills. Kom mere op i social skills. Alle andre pros viser så mit groove. Det er fint hvis du er pro, men også okay hvis du er noob. holder du igen, hvis din rank trækker til et skub. Så tænk lige på, det er fint at være noob. vi kan godt være, der spiller altid skal råbe. Men ikke her hos mig, der er det cool at være noob. så sælger mine evner